Nikolaj Carstensen, en god sejr for jer her i Herlev. Din tanker omkring kampen? Det var så tid og rodet. Meget frem og tilbage. Ja, vi får de 3 point, så vi er tilfredse, men det var lidt for rodet for os, hvordan vi gerne vil spille. I kommer foran 3-0, og det virker som om, at nu kører det hjem. I har 2 mål i undertal i kampen. Det virker som om, I er godt fat i det. Hvad er det, der gør, at det sådan bliver lidt for tæt til sidst? Ja, vi har jo egentlig godt fat i kampen, og vi har den jo, og vi gerne vil have den. De får jo godt momentum lige i en periode, og det udnytter de. Og så kommer de tilbage i kampen, og det må selvfølgelig ikke ske, at vi lukker ind i kampen igen. Til sidst her i kampen, der var der en lille tumult. Hvad skete der derude? Jeg så det faktisk ikke helt. Jeg tror, det var noget efter frøjtet, at Daniel blev ramt af en stav eller noget. Og så, ja. Jeg tror, det var de sidste frustrationer fra begge hold, der gerne lige vil have det hele ud, og så slukker vi kampen her på den måde, så er vi færdige. Nu skal I på en tur hjem og slappe lidt af, og så skal I videre i turneringen. Hvad tager I med for den her kamp, I kan bygge videre på til det fremadrettet? Vi får 3 point på udebane. Udebane har været lidt svært for os i år, så det er selvfølgelig selvstændigt, vi kan tanke på der med udebane-resultat. Ellers så skal vi spille med arbejde, vi skal spille mere disciplineret, og så lære de fejl, vi har lavet den af. Super, tusind tak for at du tog lykke med sejren. Jo, tak.